Hvordan driver man bedst muligt et yogastudie i dagens Danmark? Hvor religiøst må det være? Kan man tjene penge på at undervise i yoga? Er det alligevel mest for bestemte kropstyper det at gå i et yogastudie? Du lytter til yoga-podcasten. Mit navn er Maria Guldager, og igen i dag er jeg personligt investeret og utæmmeligt interesseret. Læg dig tilbage, lyt med, velkommen til. Men så dit navn, altså Soham. Soham Johansen. Men som jeg siger ikke Hector. Nu har jeg så på Facebook. Så... Ja, du må gerne sige Hector først. Ja. Det er så ikke det, jeg bruger i yogasammenhænge. Nej. Og alle mine navne på nær Johansen er faktisk, hvad kan man sige, konstrueret der navne, jeg har taget. Tænk det nok. Efterfølgende, mit dåbsnavn, det er Søren Ejsing Johansen, eller Søren Johansen Ejsing. Først Søren Johansen Ejsing, tror jeg, det var. Ja. Så det er kun Johansen, der er sådan der... Ja, eller hed jeg egentlig overhovedet? Det er sjovt. Altså, det er min fars efternavn, men vi har egentlig altid brugt min mors. Altså, så mange af, når jeg ser noget fra skoletiden og sådan noget, så står der bare Søren Ejsing på. Jeg er i forbindelse med, at jeg besøgte et ashram for min guru, ligesom, og også deltog i en del aktiviteter baseret på sådan en guru-tradition, som også findes her i Danmark. Der var vi flere, der bad om et spirituelt navn. Det var sådan en, der har jo været en tradition engang. Ikke? Okay. Og der fik vi faktisk af nogle omveje ordet Soham. Og jeg tog det så som mellemnavn, og det tror jeg nok, der er en anden, der har gjort også, eller to andre, der har gjort også. Men jeg tror nok, jeg er den eneste, der også har ændret dåbsattesten til det. Ja, sådan virkelig gør. Og da jeg så ligesom, så mit fulde navn, det er Hector Mervin Soham Johansen. Men, så, ja. Men da Hector Mervin ikke handler mere om det numerologiske, så, og det yoga-baserede ligesom er Soham, så er jeg egentlig er bare endt op med at bruge Soham. Ja. Og det passer også godt til yogaen. Ja. Passer fint i Indien, ikke? Hvor det er sådan et navn, ikke? Altså, det er nemlig sådan et... det vil svare til sådan noget... Altså, Sobel eller sådan noget. Det er sådan et navn, som man nok i Indien eller i de kredse vil vide om. Det er også et mantra for åndedrættet. Ja. Det er sådan en... ligesom hvis man hedder Yogananda eller et eller andet. Ja, altså, ja. Det er sådan, ja. Man kan, jeg tror godt, folk kan... samle op, og jeg har været i et tempel i Indien en gang, hvor de efter de hørte mit navn, sagde, at så må du gerne komme ind, også i et af de rum, hvor de ellers ikke inviterer folk ind udefra. Altså. Den der åbner. Ja. Det er rigtigt navn at give der. Og bare et fedt ord, ikke? Jo. Udsendelsen i dag skal være et studie af et yogastudie. Jeg sidder nemlig her i mit eget nyåbnede yogastudie i Valby sammen med Soham Johansen, som er indehaver af det mest populære yogasted i København. Du har faktisk flere yogasteder, er det ikke rigtigt? Jo, et i Aarhus også. Ja. Og hej alle sammen. Ja. Velkommen til yoga-podcasten. Så jeg har jo helt vildt mange spørgsmål til dig, og synes det er spændende, hvis vi kan nørde lidt at være yogastudie, og jeg vil rigtig gerne høre om din rejse med det. Altså, hvis vi går helt tilbage til, da du overhovedet fik tanken om at lave et yogastudie. Kan du huske det? Jamen, det var egentlig et par år efter, jeg havde åbnet et yogastudie. Efter du havde åbnet? Okay. Jeg tror, der gik, og det kan være, at jeg er meget langsom. Jeg tror, der gik et par år efter, jeg havde åbnet Hamsa tilbage i 2004, og åbnede vi i faktisk 9-11. Det var det var så et par år efter den egentlige 9-11, at vi sad på en, jeg tror det var en torsdag i september, og ligesom jeg fik nøglerne og mødte op i lokalet og lagde planer for at samle nogen og begynde at male og sætte i stand. Og jeg kan huske den aften, der havde man hovedet lidt i det,
Så jeg kan huske, det var først om aftenen, jeg kom hjem, og så nyhederne, og sådan, gud, det er jo 9/11 i dag, den samme dag, som ligesom er et sted i mangens kalender, hvor vi kan huske, hvor vi var. Ja. Så, men så tænkte jeg, det er vel også meget godt, at der sker noget, noget rart eller noget godt i mit liv på den dag. Ja. Jeg mener, ja, så det var... det var ligesom, da vi officielt åbnede og satte det hele i gang. Men det var jeg ikke. Der lavede jeg en masse yoga og studerede også på det tidspunkt og cyklede rundt i byen og gik til fester og alt muligt. Du var yogalærer. Jeg var yogalærer på det tidspunkt allerede. Og havde arbejdet forskellige andre steder før. Ja. Og så der gik faktisk et par år, kan jeg huske, hvor jeg havde Hamza. Før jeg egentlig satte mig ned en snak med en af de piger, jeg havde i studiet. Jeg åbnede studiet sammen med nogle andre. Ja. Og jeg ligesom, hvor vi snakkede om sådan, Gud, vi har jo faktisk et yogastudie. Ligesom. Og jeg tror nok, det var gået lidt mere op for hende. Hun var ligesom, lidt mere voksen og lidt mere fantastisk, end jeg var. Jeg var sådan lidt sådan, gud, det har vi jo faktisk. Og det slog mig sådan meget forsinket. Og hvad er det involveret, eller hvad er der involveret i det? Så kan jeg huske, at vi faktisk snakkede om, at nu er vi ligesom forbi det sted, hvor det mere er på forsøgsbasis. Nu har vi givet det noget tid ligesom for at se, kan det her overhovedet virke? Det ved jeg ikke, om du selv oplever også, men i starten er der jo meget tvivl og meget sådan, vi ser, hvordan det går. Ligesom. Men efter et par år, det var ligesom det, vi havde hørt fra folk, det er, at det tager et par år at starte et firma. Ja. Og efter et par år, der satte vi os så ned og kiggede på det igen og snakkede om, er det så noget, vi vil fortsætte med? Kan det her holde? Kan det briste eller bære? Ja. Og det synes vi, det kunne. Og så ændrede det lidt karakterer. Også inde i mig, tror jeg, det ændrede lidt karakterer i sådan noget med, nu blev jeg lidt mere, ikke seriøs, og sådan et, måske et spøjst ord at bruge, men nu blev jeg sådan lidt mere... Du tog det på dig, tog ansvar. Ja, lidt, jeg trådte lidt mere ind i den rolle på en eller anden måde, hvor det op til det måske mere var sådan, nu leger jeg, at jeg er en person, der har åbnet et yogastudie. Ja. Og nu sådan, wow, nu er jeg en person, der har et yogastudie. Og med det fulgte der jo sådan en masse beslutninger og en masse arbejde, som så i løbet af en 4-5 år førte frem til, at vi når dertil, hvor vi er i dag. Og det har vi så kørt i en små 3-4 år, også i sin nuværende form med 2 lokaler og et studie i Aarhus og lokaler inde i byen. På en måde er det 3 studier. Ja. Et kursussted og 2 yogastudier. Okay, på den måde, ja. Men det har ligesom fået den form, som det har nu, med online, med hjemmesider, med hvad det ellers, og lokalerne og uddannelser og sådan noget, for en, måske for en 4-5 år siden. Ikke? Og så er det så det, vi har kørt og kører nu. Mm. Men altså, historien er jo langt tilbage, hvor jeg startede på yoga og elskede det. Ikke ubetinget fra day one. Jeg husker, der var et eller andet super spændende ved at ligge og lave noget afspænding og sådan ligesom mærke, at kroppen var tung og sådan noget. Men jeg kan huske meget, det første yoga, jeg lavede, var lidt kedeligt og lidt mærkeligt. Det var sådan lidt med en ældre dame på Frederiksberg også. Og der var meget snak om nogle mærkelige steder i kroppen. Sådan bækkenbund og sådan noget. Jeg var sådan jeg var gymnast på det tidspunkt, og sådan en ung mand, der var sådan... Bækken, jeg tror ikke, jeg vidste, hvad det var rigtigt. Nej, det er bare ligesom, med noget inkontingens og sådan noget. Hvad er det? Og sådan noget, ikke? Ja. Men der var alligevel et eller andet ved det, der fangede, især ved de der afspændinger. Og så, så startede jeg på Astanga og Ayenga og flyttede lidt rundt, lavede yoga rundt omkring, hvor jeg boede i. Ja, ude at rejse lidt og i indtil tilbage op i København og... Så var mange år før, at du åbner et yogastudie? Det var mange år. Jeg startede måske på yoga, da jeg var 15 år. Ej, det var godt nok også tidligt da. Ja, og så er jeg vel... Og så var jeg igennem en lang periode, måske 10-15 år, hvor jeg bare
lavede yoga selv, ja, hver dag, måske, ja, ligesom. Det var også en anden tid dengang, der var ikke sådan, der var ikke en lærer på hvert gadehjørne, vel. Noget af det, det var sådan noget med, så lånte jeg en bog, og så sad jeg og stirrede på det, der var heller ikke noget, der var ingen podcast, der var ikke nogen streaming service, ligesom. Så meget af det var ret selvopfundet, også et eller andet sted, ikke? Ja. Altså selvopfundet øvelserne, eller? Nej, men du ved sådan det der med, det kunne for eksempel være, at jeg var på et kursus, ja, det kunne være, at man mødte, der kom en yogalærer til landet, hvor man tog på kurset, og selvom man måske synes kurset var død mærkeligt og egentlig ikke rigtig specielt fedt, så noget af det, man blev udsat for eller oplevede på det her kursus, det næste år kunne jeg måske så bruge på at lave stillingerne, ja, og mærke, hvordan jeg synes det oplevedes, og studere videre i bøger og sådan noget. Mm-hmm. Og studere med på nogle dygtige danske yogalærere også. Men mange af dem havde jo, det kan være, de havde et par klasser om ugen, ikke? Og hvis man så lige skulle noget en torsdag og missede det, kunne der jo nogle gange gå uger imellem, at man kom hen til sin yogalærer. Men meget af det, man så oplevede der, kunne så på en eller anden måde fodre en hjemmepraksis eller en oplevelse af, hvordan virker det her på mig, ligesom. Så det gjorde du ved siden af dine studier og ved siden af alt. Og var det sådan, var det identitet for dig, eller var det? Jeg synes bare det var pisse fedt. Det var, ja, super sjovt. Så altså, en fritidsaktivitet. Jamen altså nu så boede jeg lidt i London på et tidspunkt, jeg havde en kæreste og så der havde ingen penge. Så med, jeg havde brugt alle mine penge på et par Miu Miu, altså Prada sko, no, støvler faktisk. Og så måtte vi jo læge, og så måtte jeg spise. Så måtte jeg spise, jeg tror jeg spiste ris i en måned eller sådan noget, ja. Men så nede på, jeg tror det var på Union Square, nej, hvor var det, der lå Hare Krishnas iskonds restaurant om søndagen, gav de gratis vegetarmad. Jeg tror nok det var meningen, at det skulle være til hjemløse. Men der, tæt på, den hjemløse med Prada-sko, ja, der mødte jeg utroligt op og spiste gratis indisk mad sammen med de andre. Og så kan det være, der var en yogaklasse, hvor man skulle sådan lave nogle forskellige ting. Jeg havde ikke så mange penge på det tidspunkt, så det var ligesom, hvor jeg kunne finde noget og komme, ja, i kontakt med det. Og, ja. Ja. Så var det var super spændende. Ja. Men efter jeg havde praktiseret en del år, og havde faktisk også fået min guru, hvis man kan sige det, ja, som kommer fra en tradition, hvor der er noget hatha yoga, altså fysisk yoga, men mest af alt handler det om at studere filosofi, livsstil, praktiserer meditation og chante. Ja. Og igennem den organisation mødte jeg også en masse andre super dejlige yoga-mennesker. Ja. Så det udviklede sig, altså det startede ikke med at blive sådan en livsstil, du bare sådan sige, hardcore ind i. Det har aldrig været sådan, at jeg troede, jeg skulle have noget med yoga at gøre. Nej. Jeg har aldrig sådan, nej, ligesom, det er sådan noget, der i retrospektiv, der dukkede op, hvor jeg sådan ligesom, wow, nu sidder jeg med et yogastudie. Jeg kan huske, efter nogle år, efter en 4-5 år med Hamza, spurgte jeg faktisk en af mine bedste venner og sådan noget. Der ville jeg, på det tidspunkt ville jeg gerne ud og sælge og måske flytte til USA. Og min ven sagde ligesom, lad nu være. Det er noget af det eneste fede, du overhovedet har lavet i dit liv. Og sådan, ja, og sådan, hvad mener du? Lav nu, bliv nu hjemme og have det studie, det er mega fedt, og folk, ja, synes det er for cool, ja, og sådan noget. Jeg var sådan, nå ja, okay, ligesom, ja, så blev jeg, ligesom. Det var altså en god beslutning. Ja. Og så hvis man har været i Hamza, og man kan også måske høre det lidt på ordet, så vil man have oplevet, der, at der er et vist religiøst præg, vil, ja, jeg sige, eller det er mine ord om det, ikke? Jo, altså religiøst, eller... Jamen, der er sådan nogle figurer, eller, ja, ja, hvad er det nu? Altså, det som er med nogle af de ting, det er, at altså, jeg tror egentlig ikke, man vil opleve os som specielt religiøse, men jeg tror, man vil opleve, at når man praktiserer, eller når man mødes med andre mennesker, for jeg tror, en stor del af det er også, at vi kommer ned og mødes. Ja. Ligesom. Ja. Og når man ligesom er i det her rum med nogle andre, og vi trækker vejret sammen, og, ja, og der bliver løsnet lidt op, og man kommer ned i kroppen, og man, der er noget, måske noget fint musik, eller et eller andet, der også understøtter øjeblikket, så tror jeg måske, det man kan få en oplevelse af, er sådan en, snarere en religiøs oplevelse, eller den der oplevelse, religioner snakker om,
mens religionen måske er noget i virkeligheden noget andet. Det var meget fint sagt. Ja. Ja. Så det der med sådan, at, men det, at kender du det, at man nu, nu var vi, nu var, jeg var på Azorerne her i sommer, og det, det er en ret smuk ø, altså. Og man kan komme op og se ud over rullende grønne bakker med hortensia, godt i blomster og sådan noget, ikke? Og så kan man se skyerne komme ind. Og et eller andet sted, så er der, der er jo ikke nogen kirker, der er jo ikke nogen religiøse symboler, men man får sjovt nok. Jeg fik det samme sug, som første gang jeg trådte ind i den fine kirke i Firenze, eller noget af det måske nogle af de religiøse rum også kan skabe. En oplevelse, en oplevelse af ærefrygt, eller forbavsethed, eller nysgerrighed på en og samme tid. Så på den måde tror jeg, at yogaen ikke nødvendigvis er en religion, eller vi praktiserer det ikke som en religion, men den kan installere i mennesket nogle spirituelle eller religiøse stemninger, hvis du er åben over for det, eller har brug for det, hvis det er der, du er. Det kan også være nogle mere fysiske oplevelser, eller det kan være noget mere mentalt, at du føler, du får mentalt ro, hvis det er det, du tripper over, eller har brug for. Okay, så på den måde er det ikke noget, I går efter, men, det, men jeg synes bare, jeg har, altså, nogle af jeres timer starter også med en forklaring af en myte, eller, og der er også det her, som du siger, chanting, og der er nogle elementer fra det etiske. Helt sikkert, ja. Hvad har du gjort der overvejelser omkring det? Og det er jo også ret vildt at ture at tage det ind, ikke? I sådan en dansk kontekst. Sådan at sige. Så, jo, men på et tidspunkt så arbejdede jeg. Ja, på et tidspunkt arbejdede jeg et andet sted, hvor i fitnessindustrien, hvor jeg havde en del klasser, jeg tror jeg havde 15 klasser om ugen, så jeg var en stor del af en stor profil af det. Og der var en masse andre i øvrigt fantastiske yogalærer også på det tidspunkt i fitnessindustrien. Okay. Jeg kan huske, vi blev kaldt ind til et møde, hvor de snakkede lidt om det her med, om vi måtte chante om eller brænde en røgelsespind af eller et eller andet. Og det snakkede vi længe om, og til sidst blev det jo af gode grunde sådan, som fitnessstudiet eller firmaet ville have det. Så det måtte man ikke? Nej, det måtte man ikke. Og det er nu egentlig, og det gik jeg med på. Man kan jo ligesom, altså dem der ejer stedet, må have lov at tegne stedets profil, og hvis man så på en eller anden grund ikke kan magte det, så må man vende andet sted at arbejde. Det er jo ikke deres problem, eller deres skyld, eller et eller andet. Nej. Men jeg kan så huske, at det blev, jeg ved ikke om det blev fortalt til eleverne, i hvert fald en af eleverne, tror jeg, fra en receptionist, hørte, at det var ligesom kommet på banen. Og hun kom hen og sagde til mig, hun synes det er super tosset. Hun sagde, jeg er et voksent menneske, jeg kan sagtens sortere i det her selv. Altså, jeg synes, hvis du har lyst til at chante, så skal du chante. Hvis du vil fortælle om det ene eller det andet, så kan du gøre det. Men jeg tror ikke, at I... Hun sagde, du kan jo sige til dem, at jeg tror ikke, at I har brug for at sortere i det for os. Fordi mange af os er voksne, kloge kvinder, og vi kan godt af og til lige sidde over, hvis der er et eller andet, der bliver for kosmisk og sådan noget. Men hvis vi kan bruge det til noget, eller hvis det på en eller anden måde kan sætte en stemning, eller få mig til at fundere over noget den dag, så er det jo fint. Altså. Og jeg husker, jeg tænkte lidt over det efterfølgende, og har også noget, der ligger til grund for, hvordan jeg ser på tingene og taler med lægerne om det i Hamsa, det er, det virker midler. Altså, hvorvidt vi kan få det til at virke, om man spiller noget cool R&B, eller med lidt mere swagger, eller man spiller mere sing-song. Altså, i teorien ville jeg da elske at starte en klasse med at chante Halo af Beyoncé. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan synge den. Men du ved, sådan, der kan være mange virkemidler, der kan hjælpe folk hen til en stemning, hvor vi er i det sammen. Og sådan, men fælles for det er det, at jeg tror, man skal give mennesker lidt mere credit for at kunne sortere lidt i det. Mm. Så hvis de ikke lige har brug for det den dag, så sidder de lige det 2,5-3 minutter, det tager at tjene det, og måske bare tænker på noget andet, eller lytter til deres åndedræt, eller et eller andet. Og så går man forhåbentlig videre med noget, de kan bruge til noget. Ja. Altså. Men der kan jo på en klasse være en person, som bliver rørt af at tjene det om. Og der kan være på en klasse nogle mennesker, som ikke bliver synderligt rørt af det. Og det er ok. Altså, det er helt, som det skal være. Det synes jeg. Det er også min egen oplevelse, når jeg har været der, at
I starten havde jeg brug for sådan meget at tænke, det der, det tager jeg ikke med, og det der tager jeg med. Og så efterhånden, som man får tillid til nogle bestemte lærere, så kan man også tage mere ind af det, der bliver sagt. Ikke? Som underviser og som yogastudie kan man jo bare være sindssygt ærlig om, hvor man selv er. Ja. Altså sådan, man kan jo bare sige sådan noget med, personligt er jeg vild med Indien, eller personligt elsker jeg Bali. Mm. Det er derfor, at jeg har taget et balinesisk navn og går i vævede sandaler, selvom det er frost udenfor. Altså, men du ved, man kan også være, man kan også, der er også andre submiljøer eller sådan. Ja, man kan være helt fascineret af et eller andet andet. Jeg går meget op i sport eller sådan noget, og så og så er man ligesom i sportstøj hele tiden, ligesom man har en polo på, når man går i byen og sådan. Ja. Og det er da ok. Det behøver ikke lige at være min kop te. Men jeg tror, man skal huske på det der med, at fordi noget ikke er ens kop te, kan der så sagtens være helt vildt fedt for en anden. Altså. Selvfølgelig skal der være et vist element af, hvis man kommer i Hamsa, at man ikke synes, at det er dæmonisk, eller satantilbedelse, eller er mærkeligt, eller hvad skal man sige? Ja, altså, har du overvejet det, at det kan skræmme nogen væk? Ja, altså, man kan få de der tanker. Det er ok. Ja. Altså, ja. Det er, altså sådan virker det jo ikke. Altså, vi kan jo ikke... Jeg tror ikke det er vores job at ligesom at kreere noget, som alle kan spise. Nej, du ved, sådan, nej, du har ligesom det smager det hele af kylling eller et eller andet. Ikke? Jeg tror i virkeligheden nok, at der hvor der er mest hul igennem eller det største flow er, hvis man til en vis grad ligesom, hvor er jeg, hvad brænder jeg for, hvad kan jeg lide, og så tilbyder man en setting af det ligesom. Men samtidig, og det er sådan et stort samtidig, så kan det være, at man, hvis man har nogle begynderhold, at man tænker, det er jo ikke, fordi folk skal lave et leap of faith. Man er jo så nødt til at forklare, hvad kunne det fede være ved at chante? Altså, hvorfor gør jeg det her? Hvordan er det, vi oplever, at af og til, så kan det samle os lidt før en klasse, eller... Det kan kreere et stemningsskift, der gør, at nu har du forladt jobbet og cyklet gennem byen og kommer herhen, og nu sidder vi her, og så er der et mere højtideligt eller et andet rum eller et eller andet. Man må nok også lige forklare det lidt. Altså. Og så kan der være en anden setting, hvor man er ude et sted i en bank og underviser. Der må man jo nok gøre sig meget bevidst om, hvad har de brug for her? Altså det ville være sådan lidt insisterende, ligesom sådan, ja, jamen sådan, jeg er klædt på som en balinesisk brud i dag, og insisterer på, at vi skal chante, hvis det bare slet ikke er det kalder på det. Og, ikke? Mm-hmm. Nu kan man sige, fordi jeg jo så har Hamsa og underviser kun i Hamsa, så har jeg jo også til en vis grad fået lov til, eller så vi sammen ligesom bestemt, hvad er stemningen og miljøet der. Men en del af lærerne er jo både i Hamsa og andre steder. Og der tænker jeg, der bliver skruet, altså trukket i, skruet op og ned for nogle forskellige knapper, i forhold til, der måske er lidt mindre af de referencer til den yogiske tradition og sådan noget. Og hvis der er referencer til det, bliver det forklaret, ligesom, hvorfor kunne det her være en god idé? Men så de Hamsa er vi ligesom sådan... Det er stilet, når vi låner frit fra de her mange visdomskulturer og idéer. Jeg har jo tit også refereret fra sufi-traditionen eller fra vores egen nordiske tradition. Jeg har også fortalt fortællinger og myter om de nordiske guder og sådan noget. Uden at vi nødvendigvis skal... Godt, jeg skal til at gå sådan lidt mere i de der museumssmykker. Vi skal have brynjebikinier på i dag. Det kunne blive en ting. Ja. Men så det betyder noget for dig med myterne. Og jeg kunne se på hjemmesiden, at studiet i Aarhus også kom til efter... Måske skal du selv sige det, en eller anden tur i Indien med nogle vediske astrologer. Ja, ej, det vil... Ja, altså det er jo altid... Jeg kan forstå, hvordan det fungerer for mig. Ja. Altså... Sådan som hvis, jeg vil sige, ny hjemmeside, nyt studie, nyt et eller andet, det er jo ikke sådan, det sker, fordi jeg har haft en drøm eller sådan noget. Det sker primært baseret på nogle helt andre overvejelser, sådan noget som... Astrologi? Nej. No. Heller ikke, desværre. Sådan noget som for eksempel, min familie bor i Aarhus, kunne det være fedt at komme hjem til dem ofte,
Vi har nu nogle, vi har nu haft nogle venner i Aarhus, der har taget uddannelse hos os. Der er altså et miljø, vi kender og viber med. Er der et kundegrundlag? Kunne det være spændende at komme til Aarhus og tilbyde uddannelser? Det er meget sådan nogle overvejelser først af en meget praktisk og jordnære økonomisk karakter. Okay. Men ofte i forbindelse med, at jeg reflekterer over det, så kan det også være, at jeg mediterer, eller har en drøm, eller konsulterer mine astrologer. Og jeg så spørger dem, hvordan ville det være, hvis jeg overvejede at åbne et studie i Aarhus? Og så kan det være, at de siger, ja, det er jo, alt kan jo lade sig gøre, ligesom. Men sådan som det ser ud for tiden, der hvis det bliver det her efterår, ligesom, og især i november, hvis du tegner kontrakten der, så vil du sandsynligvis møde en del udfordringer fra den konkrete praktiske verden omkring lejekontrakten, lejemål, bla bla bla. Så lader man være. Så gør man det, at man ringer til ens far, som har en masse forstand på sådan noget. Og så har jeg måske bare selv i mente sådan noget, som jeg tænker, nå, det er da godt ved, at der kommer nogle ekstra udfordringer i forbindelse med det. Men det må jeg jo så møde med den fornuft, jeg har, og de evner og ressourcer, jeg kan skrabe sammen til det. Altså. Så i den forbindelse, så var der nogle ting, der faldt på plads. En af vores kollegaer har kigget efter nogle lokaler i Aarhus, og pludselig bum, poppede det her op, og det var bare det, vi gerne ville. Og så tænker jeg, nå, det er jo også et vink med en vognstang, der det der univers, det skal sørme stå til måls for meget. Jeg tænkte sådan, det er jo også et vink med en vognstang for universet, om at sådan, nå, okay, det kan sgu godt være. Og så i den forbindelse, så havde jeg faktisk også en drøm, eller sådan, hvor jeg så en ligesom den her skikkelse, eller dyr, nærmest en totemdyr, tænkte jeg, det var, som skulle ligesom måske gå hen og blive skyts engel, eller det sted, der symboliserede det sted. Og det var så den her, en hvid tyr. Tyr. Og så researchede lidt og fandt den her, det er jo i yogatraditionen en fabel, et fabeldyr, der hedder Nandi. Altså en hvid tyr, der tjener. Altså har du drømt om noget, som du slet ikke vidste, hvad var? Nej, det vidste jeg jo godt. Jeg vidste godt, der var en hvid tyr. Jeg tror ikke sådan. Men det var meget sejt. Før tror jeg faktisk, jeg havde set i Indien den hvide marmorfigur, som jeg var ret forelsket i. Og så tænkte jeg sådan, ej, det er jo den, og det kunne være fedt at få den med hjem til det her nye studie. Ja. Som i øvrigt, oh my god, den mest dramatiske flytur ever med den her kæmpe for store marmorfigur. Jeg havde købt den ekstra kuffert til, men den var for tung, så kufferten gik i stykker, så skulle den pakkes ind i plastik og sendes som ekstra transport. Godt, vi var mødt op i lufthavnen 4 timer før tiden for at få det, og havde det ikke været for Simon, min kollega og ven, som var med dernede, så var det aldrig lykkedes. Vi bare simpelthen den her kæmpe, han hjalp med at bære den her kæmpe marmortyr gennem tolden, og det var lige ved ikke at ske, men så fik vi den hjem og installerede den i Aarhus, og så er den ligesom blevet billedet på, eller symbolet på det studie. Og hvad nu beskytter den så? Altså, det er sådan skyts. Ja, det kunne man jo. Ja, er det ikke en sjov, fed idé? Jo, det er det. Det der med, at der sådan er en eller anden, en noget, der våger over en, eller passer på stedet, og som har noget symbolik eller nogle fortællinger, som man måske også kan bruge til at beskrive stedet, og stedet ligesom energi. Nu er jeg jo meget sådan, ligesom, når vi så ender op med en hvid marmor Nandi fra Indien, jamen så derfra, så er der jo også noget indretning og sådan noget, der folder sig. Hvad passer til det? Og sådan her. Og så så fik vi nogle idéer til, hvordan den ligesom skulle, hvordan studiet der skulle være lidt anderledes med farverne og teksturer. Altså vi har skind liggende på sofaen eller havde, og farverne er mere sådan blålige og blomme og tyrkis, som er nogle af Shiva tit, når jeg Nandi er en hvid tyr, men Nandi er blå på brystet tit, og Shiva er blålig, okay. Fordi den blå farve
den indigo-blå farve ofte er forbundet med oplyste væsener, og især Shiva. Krishna er jo også blå, når man ser ham nogle gange, men man mente, at når man træder ind i dyb meditation, så er der faktisk et mørkt. Når man mediterer dybt, så er der sådan et indigo-blåt lys, der fylder ens bevidsthed. Altså man ser det? Man ser det, ja. Og derfor så er det, og da Shiva er guden for meditation blandt andet også, og han er ligesom, hans krop er som en farvet blå af det meditative lys, der emmer ud fra ham. Og hans bedste ven, hans ridedyr, det er simpelthen Nandi, tyren, den hvide tyr. Men så var vi ude i nogen, fra derfra så studerede jeg videre med nogle farver og noget symbolik og sådan noget, ikke? Ja. Og så har vi så Shiva, den dansende Shiva, til studiet på Nørrebro. Og vi har inde i Klærkegade, som er kursusstedet, en hvid påfugl. Ja. Så der er ofte en masse praktiske overvejelser forbundet. Ofte går de hånd i hånd med nogle dybt kosmiske weird idéer. Det var altid sådan, og hvordan selekterer man i det, når man har sin far ind over? Hvorfor skal vi skrive under den 11? Det er vigtigt. Astrologerne har sagt, at to logikker der med. Nemlig, ja. Til møde i banken. Min bankrådgiver, efterhånden kender han mig. Jeg tror, han glæder sig altid til, at vi skal have møde. Han synes, det er så grinere. Det har han udfundet på i dag. Så. Ja. Han må jo nok kunne forstå, at så et eller andet med universet. Ja. Men du tror på det, ikke? Man kan grine af det. Sådan, du tror på, at den her beskytter og det her, og som du siger, den her blå farve, det er jo... Det, man men det, der er med tro, og det, der er med de her sansninger eller overbevisninger, det er jo desværre ligesom med kærlighed også. Altså sådan, der var ikke noget, jeg hellere ville kunne gøre, end at kigge et andet menneske i øjnene og sige ligesom, uden at vakle non-stop, konsekvent og hele tiden, elsker jeg dig 100%. Men sådan virker det jo heller ikke. Så nogle gange inden for det selv samme øjeblik, så er jeg ligesom en believer, Justin Bieber, ikke? Så er jeg den vildeste believer. Og så øjeblikket efter, er jeg måske ikke så reflekterende omkring det, eller jeg er måske skeptisk eller et eller andet. Men sådan er de her ting jo inde i os. Ej, det ser meget, meget smukt. Så det veksler jo, men overordnet er jeg jo, har det... Altså er jeg et sted, hvor jeg synes, at mit liv bliver mere farverigt, og jeg synes, jeg navigerer bedre i nogle af de livsbeslutninger, mit liv handler om, hvis jeg også tør tage symbolik eller mytologi eller anderledes tænkning ind i billedet. Og at jeg så er faldet for det indiske, det er jo bare én præference. Det kunne være så mange andre ting også, ikke? Altså... Det synes jeg er meget, meget smukt at sammenligne det med kærlighed. Så jeg er ikke sådan, jeg vil sige, jeg er jo, ja, jeg tror jo og lever meget det her, men på sådan en meget ambivalent, nogle gange paradoxal måde. Ikke? Men det, sådan, men livet er paradoxalt. Nemlig, altså. Ja. Så hvad er tro? Ikke? Altså, det er sådan, den er der jo af og til, når tingene går op i hinanden og sådan noget. Men andre gange, så er det sådan mere... hvad så? Var det dumt, vi gjorde det, på trods af, at jeg drømte det? Ja, det er det, som du sagde, men man altid skal høre for meget, ikke? Så tror man, at det er det, man har fået at vide, måske, eller det var, man skulle lige møde den person på det øjeblik, så var det slet ikke sådan, det skulle være. Så det var ens tolkning af det, der måske var noget. Altså, vi joker lidt i studiet, den administrative del, der griner vi lidt nogle gange, fordi vi går fem på at sige sådan noget med, everything happens for a reason. Du ved, den der sådan super klassiske yoga floskel, sådan alt ligesom, everything happens for a reason. Og så plejer vi at sige, and sometimes that reason is because I'm totally flaky and unprepared. Yeah. Altså, du ved sådan noget med, hvorfor kom jeg for sent til flyet? Er det universets måde at fortælle mig på, at jeg sådan, nej,
Det var bare mig, der var sindssygt utjekket, og havde glemt mit pas, og måtte køre tilbage for at hente det, og stakkels taxachauffør og sådan noget, ikke? Altså, der må også være en grænse for nogle gange, hvad det her univers skal stå til rådighed, eller stå til ansvar for. Nogle gange er det bare mig, men nogle gange er det også en større kollektiv retning. Nu er det jo dagen efter det amerikanske valg, ikke? Nogle gange er det noget, der sameksisterer imellem os, ligesom en lim eller en tekstur, der holder os sammen, og sammen flytter os i en retning, der får nogle konsekvenser og sådan noget. Ikke? Mere end nogensinde har vi brug for yoga. Ja, altså chokerende nok læste jeg en lille artikel, der handlede om, at det var blandt andet nogle af de vælgere, der har svigtet det demokratiske parti, er sådan lavere middelklasse kvinderne, som har stemt det samme som deres mænd. Og det er jo i USA det store yoga-segment. Men det er nok ikke så populært i studierne i USA, at man ligesom siger, at man har stemt på Trump. Men who knows, måske er det, måske yogamiljøet også er en del mennesker, der er bange for at miste deres, de er jo ikke sikkert, de behøver at være, synes, at alle muslimer skal ud, men det kan være nogle af de andre ting, der også har bevæget, eller folk har været bange for ved det her valg, også er en angst, de har siddet med, når de har haft venner og kollegaer, hvis erhverv eller noget ligesom er kollapset, eller mistet jobbet, eller det ikke går så godt for dem, eller sådan noget. Ikke? Helt sikkert. Ja. Så jeg ved det ikke. Måske yoga er cool, måske det ikke helt er, måske vi skal tilføje noget mere til den yoga, vi praktiserer, noget aktivisme eller noget mere. Jeg har altid tænkt på det der med, at skulle, oh my god, skulle man være politisk engageret? Det kunne du også. Altså, du har jo adskillige uddannelser bag dig. Skal man have uddannelse for at være politisk engageret? Nej, men du er vant til at skifte en retning i livet. Jo, ja. Godt. Ja. Men altså, nej, det vil jo være, det kan jeg så det. Det vil jeg så ikke kunne styre. Al den opmærksomhed. Det er slemt nok med yoga. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg ville få Michael Jackson til at se helt sådan snusfornuftig ud. Jeg ville blive meget spørgsmål. Ej, det vil du klare godt. Tror du det? Ja, det tror jeg. Jamen, og det er jo sådan en sikkerhed i. Jeg tror, jeg har sagt det før engang med, at hvis man har en politiker, som tør at søge indad, og som man ved, ligesom plejer sig selv, så kan man også måske mere fortælle til budskaberne, ikke? Som handler det omhandler det kollektiv. Ja. Ja. Det ved du ikke. Fordi hvis man ligesom tager vare på sig selv. Så. Ja. Jeg tror helt klart på, at nogle af de ting, som kan guide os, eller vejlede os en masse i vores liv, kan findes gennem yoga, eller gennem det at mødes med andre omkring et eller andet, der har en vis kropslighed, eller naturen, eller et eller andet. Det er måske rigtigt nok. Ja. Jeg ved det ikke. Det bliver nok, det, nu har jeg et firma, et yogastudie og studier. Ja, så ser vi det på politik senere. Men i hvert fald, vi kan snakke lidt om det med populariteten, ikke? Fordi det er jo rigtig populært. Ja. Det er yogacenter. Ja. Eller i flertal. Hvad har du tænkt over, eller hvad oplever du, at det har gjort for dit forhold til dem, der så kommer? Det må have været på en måde i starten, da der kom færre, altså givet, at der kom færre til at starte med, og så til nu, hvor der er været 500 på en uge. Jamen jeg i starten, når jeg underviste, så kunne der jo sagtens være to på holdet, og så er det jo en anden oplevelse. Ja. Ikke altid en bedre oplevelse, nej, vil jeg sige. Det kan jo godt være en lille smule grænseoverskridende og lidt intimt eller lidt, og faktisk på nogle punkter vanskeligere at undervise til de her to, end det måske ville være til de til 20, ligesom. Men af og til kom der et par elever, og jeg kan huske, jeg altid tænkte, hvor er det fedt, der er kommet to. Altså, der er sindssygt mange tilbud, de kunne lave alt muligt andet. Ja, jeg er også virkelig taknemmelig. Ja. Altså, og de her mennesker er jo, oh my god, de har sat tid og penge af til det og sådan noget. Hvad kan jeg gøre for at sikre mig? Og nogle gange handler det om at spørge. Simpelthen. Jeg spurgte ligesom, hvad kunne du godt lide ved det her? Hvad har du brug for? Jeg er her simpelthen. Altså, dybest set er jeg her jo til dels lidt for mig selv også, fordi nu er det en forretning, og det er den måde, jeg lever på og sådan noget. Men dybest set er jeg her også rigtig meget for dig. Ja.
Så hvad kan jeg hjælpe med? Ja, ligesom? Ja. Og det har sådan set ikke ændret så synderligt meget, om der er 2 eller 20 eller 35. Men du kan ikke navnene på folkene, vel? Nej. Altså, der må komme mange ansigter ind, som du ikke sådan lige... Selvfølgelig. Altså, nu har vi noget uddannelse, der kommer op her til foråret, og der var et par piger, der kom i Aarhus i går og sagde ligesom, vi søger ind på uddannelsen. Og jeg tænkte sådan, har du været på klasserne før? Og den ene af dem havde så ikke været der, men den anden havde været på 2 klasser. Og så sagde jeg, undskyld, jeg kan simpelthen ikke... Altså, hun sagde, hvordan skulle du også ligesom kunne... Det kan jeg også. Men det kan man jo godt på en eller anden måde måske synes, at det burde en yogalærer kunne, fordi det handler også, måske fordi man synes, det handler om det personlige møde og den nærhed og sådan noget. Ja. Og derfor synes jeg egentlig også, det er rigtig, rigtig fedt, at der er nogle studier, hvor man måske kan have det personlige møde, og hvor man lidt mere er i den nære miljø, og måske har åbnet et mindre studie i Køge, eller har et i Roskilde, og man ligesom, man har måske børn, der går i samme skole med et par af elevernes børn, og sådan, altså, det synes jeg også er en fed ting. Det eneste, jeg altid har været, jeg har tænkt, det er, bare de også samtidig kan leve af det, og bare at de kan transformere eller gøre forretning med yogaen på en måde, så de ikke lever med røven i vandskorpen, ligesom, men så de kan få et komfortabelt liv. For jeg møder rigtig mange super søde yogamennesker, og der er ikke noget, jeg hellere vil på deres vegne, end at yogaen kunne forsyne dem med et rigt, komfortabelt liv. Altså, når jeg siger rigt, så er det sådan ligesom, det er jo ikke charmerende. Det er jo ligegyldigt, hvor sød man er. Hvis personen skal kæmpe med at skrabe penge sammen til huslejen eller til en sommerferie med børnene og sådan noget, det synes jeg, der er ikke nogen... Jeg har ikke mødt nogen yoga-mennesker, jeg ønsker det for. Jeg ønsker for dem, at det går godt. Det er hårdt arbejde. Det er jo ikke ligesom... Men jeg ønsker for dem, at med de rette, ligesom grounded beslutninger og sådan noget, at inden for en årrække kan det føre til et sundt foretagende, der ligesom kan... gør, at vi kan leve. Jeg snakker ikke om, at man skal leve altså crazy. Altså, det må man jo gerne, hvis man vil. Men jeg tror egentlig, mange yoga-mennesker, det er sådan, vi snakker bare om rimelig almindeligt. Ikke? Altså. Men så er det lidt forskellen på måske idealet og så praktiske realitet. Ja. Så. Og så kan man sige, hvis der er nogle af de mindre studier, og der er en mindre, færre elever på klasserne, men en anden kontakt. Det synes jeg er rigtig fedt. Vi har jo sådan en yogaskole, hvor det faktisk også kan være værdigt noget af det modsatte. Det der med, at man kommer ind, og det måske til en vis grad er lidt mere anonymt. Ja. Man kommer efter, man har været på arbejde, og man har, du ved, jeg har i teorien en time til halvanden til mig selv. Man kører hen til yoga, man er måske lidt mere nede bagerst i klassen, og har ikke nødvendigvis brug for, som ligesom at yogalæreren kender dit navn og spørger ind til, hvordan dine børn har det, eller et eller andet. Man har måske mere brug for at komme ind, og så blive guidet gennem noget, og lande lidt ind i sig selv, og så siger man tak og farvel, og så kører man igen. Ligesom. Og det her drop ind, det her mere... fleksible system, hvor det er meget op til eleverne, de kommer og går, der er masser af klasser i løbet af dagen, hvordan passer det ind til dem? Okay, vil du høre, hvordan jeg har det? Altså, så jeg kan godt have lyst til det, du siger der med, at jeg skal bare lige hen og bare lige have yoga, men så i det, jeg kommer, så bliver jeg alligevel forstyrret af det sociale, hvis jeg føler mig netop for anonym, altså, så på en måde vil jeg gerne have den kontakt. Men det der er med det, det er i virkeligheden, at du er en af de ret vanskelige yogaelever. Ja. Fordi på en og samme tid, så vil du godt have, at der er et studie lige hvor du bor, som har dygtige yogalærere, der har klasser fra morgen til aften, så du kan gå til yoga når du vil. Samtidig vil du helst ikke have, at der er mere end 8-10 på klassen, at yogalæreren kender dit navn og kommer ned og giver dig personlig hands-on på hver klasse. Ja, det er tak. Hvem vil ikke gerne det? Men det synes ligesom at være, at vi er,
at der er nogle forskellige tendenser, og vi er nødt til ligesom at værdisætte, eller måske bare ligesom, det ene er ikke mere rigtig yoga end det andet, men bare ligesom, der er det her, de her et sted, som er måske mere tilgængeligt, klasser i løbet af dagen, dygtige yogalærer, men lidt mere sådan, det er en drop-in-klasse, man får måske ikke undervist hovedstand så grundigt, som hvis man var på et kursus, ligesom. Mm. Eller der er nogle andre mindre settings, hvor man går til et forløb og får lært noget andet, men man er også på en anden måde. Også bare sådan en ting som, hvad så hvis man ikke lige bor i Danmark? Hvad hvis man kommer til byen og gerne vil tage en yogaklasse? Før i tiden, hvis jeg havde en ven fra udlandet på besøg, så var der jo ingen steder, vi kunne gå hen. Ej, det er en anden ting. Fordi der var vi gik jo hver torsdag. Ja. Og man kunne ikke bare droppe ind på det der kursusforløb, vi havde med en eller anden svarme i en orange kåbe, der altså, umiddelbart tror jeg nok godt, vi kunne. Men det er jo, hvor er der det der sted, hvor det er mere mig og dig, der kigger hinanden i øjnene og siger, skal vi snuppe en yogaklasse, inden vi går ud og spiser med de andre? Skal vi høre, hvor mange af de andre, der skal med og spise, vil med til yoga først? Agtigt, okay. Ikke? Ja. Og jeg tror bare, og det er også værdig yoga. Det er også en platform, som kan give en masse travle, spændende mennesker, altså folk med mange forpligtelser i deres liv og sådan noget, giv dem en platform, hvor de kan passe det mere ind i deres kontekst. Hvis det eneste vi tilbød, så var de her utrolig mange klasser, nærmest hele døgnet og åbent alle dage om året, og den der sådan lidt mere drop-in-agtige stil, så vil det på sigt måske også blive en lille smule kedeligt for underviserne og for de elever, som har gået der i længere tid. Og derfor har vi jo altid så i højere grad haft events, workshops, teacher trainings, altså andre former for relation mellem lærer og eleverne, hvor man går lidt mere i dybden. Og der kan vi jo dit navn, altså, og der snakker vi jo om tingene og underviser. Også på de store workshops. Ja, ja. Og måske ikke dem, hvor der er 100, hvor det er én dag. Men hvis hvis du nu melder dig til teknikforløb, som foregår hver torsdag, 8 torsdag i efteråret og sådan noget, så snakker vi jo om dig og din krop og de andres kroppe. Det lyder dejligt. Vi snakker også om kroppe. Vi snakker også om folk, der ikke er der. Sådan, Brad Pitt. Læg mig til Brad Pitts krop. Det lyder dejligt. Det synes jeg gerne på. Ja, nemlig. Ej, nå, men vi skal faktisk snakke også om kroppe. Fordi jeg har 3 tabuer, nå, som jeg tænkte, vi skulle slutte af. Ja. Altså som er nogen, du har, eller nogen, du nå, tænker, som de er derude i? Altså, helt objektivt set, så er det derude, ikke? Okay. Ej. Jeg synes jo altid, det kan være en lille smule vanskeligt at snakke sådan om det derude. Om sådan. Nogle gange så kan jeg godt lide bare sådan ligesom, sådan her ser jeg på det, eller et eller andet. Det er det, jo. Og jeg kan jo også finde på at sige, at jeg elsker at snakke om tabuer, og det er jo også helt vildt. Af løgn, fordi grunden til, det er et tabu, yeah. fordi jeg har en eller anden modstand på det, og synes, det er sådan, Nå, lad os høre den første af dem. Jamen, skal vi bare lige tage den med kropstype, så? Ja, kropstype. Og yoga. Kropstype og yoga, ikke? Ja. Altså, så jeg er for nylig blevet beskrevet af en, der skrev noget om mig, så skrev hun, at jeg var høj og spinkel. Ja. Jeg blev ikke sådan helt glad. Det ville vi gerne have ført til protokollet. Ja. Høj spinkel og modelagtigt. Nej, men det synes jeg da ikke. Jeg synes ikke, det er sådan særlig flatterende, egentlig. At være spinkel? Nå. Nej. Jamen, det er jo, fordi du ikke har set mine ben. Det er jo sådan nogle små stolper, sådan små. Det er også sådan, der er jo nærmest ikke nogen ankler, det er sådan nogle små flodhesteben. Så Zoom sidder her i lotusstilling, ikke? Og ligner sådan men de små, meget kompakte flodhesteben. Jeg ville godt have haft lidt af den der sådan højden og... Men højde, det er også fint, men så det der med at være spinkel. Altså, ja. Det vil jeg ikke så føle, sådan lidt. Og der kan jeg jo godt føle i yoga, at jeg skal jo altså, træne mine arme for at kunne lave chaturanga og sådan, ikke? Altså, det der med, at yoga er for alle kroppe, det er jo et eller andet sted med bullshit. Altså, hvis du vil praktisere en vinyasa-form med masser af armbalancer og masser af gang i den og sådan noget, så er det jo bedst, hvis du har sådan en mere gymnastagtig krop. Altså, ja. Enten, det er faktisk også bedre, så hvis du var lidt kortere og
Ja. Og altså gymnastpigerne er jo ikke så høje. Nu er der et par enkelte af dem, ikke? Men ligesom, og omvendt, vil du noget andet, hvis du vil være 100 meter mester i at ligge på en hupude eller kunne sidde stille og roligt og meditere i lang tid, så det er jo, der er mere vind i sejlet, hvis du som udgangspunkt er en lidt mere rolig person. Ja, mere som dig. Og din størrelse. Ja. Også fordi du sidder bare så godt i den der, jeg sidder og væver rundt du her. Du karter rundt. Ja. Så man kan sige, at yoga for alle er måske en sandhed med modifikationer. Ikke? Det ville være en god idé, vil jeg sige, hvis man ligesom siger, at der er noget, der er mere atletisk end andet. Men lad os sige, at der bør være en yogaform til alle. Ikke? Om det så lige bliver undervist på stedet eller ej, det ved jeg ikke. Men i Hamsa i hvert fald prøver vi jo på, at der er et bredt spektrum, der er yoga for folk, som ikke har været så fysisk aktive igennem deres liv måske. Vi har jo klasser, hvor jeg siger, at det eneste, du skal gøre for mig, det er ligesom at smide chipsposen og fjernbetjeningen, og så rulle ned af sofaen, og så på en eller anden måde komme herhen, så skal jeg nok stå for resten. Ja. Altså bevæge lidt. Så skal nok ske noget. Ja, så skal vi nok gøre noget sammen. Altså. Og så er der yoga for folk, som er fedte, og som også lige tager løbeskoene på, og smutter en tur rundt om søerne. Ja. Måske endda på vej til yoga. Men har du følt, at du skulle ændre din krop for at kunne være i yoga? At der er nogle stillinger, som gør, så er jeg nødt til at tabe mig, eller så... Altså, jeg har oplevet sådan noget med, at vi på en yogaklasse skulle, og jeg gør det jo selv, ikke? Men jeg oplevede på en yogaklasse, at vi skulle, inden klassen startede, skulle vi ligesom lægge hænderne sammen foran hjertet, og så skulle vi bede en bøn om, hvad vi godt kunne tænke os, ligesom der kunne ske. Og jeg tror, yogalæreren havde sådan en idé om sådan noget med verdensfred, eller alt, da det danske landbrug blev omlagt til økologi og sådan noget. Jeg kan bare huske, at jeg tænkte sådan, please, må jeg forlade den her klasse med vaskebræt? Ja. Bare sådan... Det var bare det første, der poppede op. Men samtidig ville jeg helst have, at vi bare skulle ligge på nogle hønder og slappe af. Så det, der er jo et paradoks der. Tog min mave, mens jeg trækker vejret. Ja, nemlig. Jeg ved det ikke. Altså et eller andet sted, så... Altså, ja, jeg tænker da den slags, men måske netop det, der er lidt fedt ved yoga, det er, at på en og samme tid kan jeg godt tænke alt muligt pis. Men uden nødvendigvis at reagere på det. Altså, jeg tror... Jeg ved med 100% sikkerhed, jeg har alle de samme tanker, som andre har. Det er jo ikke fordi sådan noget med, at jeg laver yoga og spiser vegetarisk og mediterer, så slår det mig aldrig, at det kunne være fedt at have vaskebræt eller et eller andet. Men jeg tror, det der sker, det er, at jeg tænker alle tingene, men jeg reagerer ikke så meget på dem nødvendigvis. Og hvis der er en tanke, der vender tilbage igen og igen, hvor jeg tænker, jamen, er det noget, der jeg virkelig brænder for, og som er en stor del af min yoga-identitet, så må jeg se, hvad jeg kan gøre. Altså, så må jeg måske arbejde metodisk imod det. Men det er ikke sikkert, det kan betale sig. Der er ikke sådan et kropsideal hos dig længere? Som du måske har været, da du var mere i fitness? Jamen, dengang tænkte jeg overhovedet ikke over sådan noget. Nå. Altså overhovedet ikke. Jamen, jeg skal så huske på, at sådan er det jo for mange, eller så, det ved jeg ikke, men sådan var det for mig. Jeg har aldrig skænket krop en tanke. Altså, jeg gik i biografen og spiste et kilo slik, du ved, men dagen efter... Ja, altså, jeg var sådan, jeg har aldrig tænkt over, at mælk og hvede eller sukker kunne være et problem. Jeg kunne pulverisere og spise et lille sportsfly, uden at det havde været noget problem, altså... Det er først noget senere, at jeg har begyndt at kunne mærke sådan, hvorfor sov jeg så dårligt i nat? Sådan, ligesom, hvorfor har jeg øjenbetændelse og sådan noget? Jeg var måske også lidt overkill med de der to bøtter Ben & Jerry's, inden vi gik i seng og sådan noget. Ikke? Altså, men i starten, da jeg lavede yoga, der var krop bare en selvfølge. Det var bare, og den kunne alt, og den cyklede rundt i hele byen. Altså du ved sådan... Det er først nu, jeg lige fyldt 40, ikke? Det er først nu, hvor jeg er sådan lidt mere sådan, hold da op, ligesom... Det kan godt være, at muffin nummer 2 var lidt, eller lidt meget, eller sådan med, jeg kan ikke ud og spise på buffeter så meget længere, jeg kender bare mig selv efterhånden. Jeg kan ikke styre mig. Nej, så det kan bare ikke betale sig at sætte sig selv i den kontekst. Altså, ja, jo, der er jo nogle forudsætninger, vi er givet, altså, og jeg tror, at vi gør os selv en kæmpe tjeneste til en vis grad først, og ligesom lande med en stor portion accept, hvor vi er. Altså, det er simpelthen, hvis du er en lille
lille, lidt spinkel person, men du gerne vil være høj og have masser af muskler. Jamen, jeg tænker, noget af det, du som fyr måske, noget af det, du skal igennem for at komme dertil, er simpelthen bare ikke en god idé. Altså. Eller hvis du er en pige med en mere med en fuld eller en smuk krop eller et eller andet, og du gerne vil være halvdelen af det, eller ligefrem ligesom peger på en knoglestruktur, og så spørger sådan, er der nogle yogaøvelser, der kan fjerne de her knogler? Og man er sådan, nej, ikke rigtigt. Og overordnet tror jeg, at det vi kan gøre, det er måske at lande lidt i, hey, du har det her bækken, og det er sgu cool nok. Altså, ja. Okay, to tabuer nu. Skal lidt kortere, fordi vi også vil have løbet tør for tid her. Men penge, du snakker lidt om det. Ja. Er det yndlingsemnet? Nej, altså, det er ikke. Vi kan jo godt lide penge, men så det der med at sådan er helt konkret at snakke om, så det synes jeg i hvert fald godt kan være svært. Men jeg synes, det er et vigtigt emne inden for yoga, fordi der er rigtig mange, der bliver underbetalte. Ja, ja. Jeg tror, det der kan være med det også, det er jo, at vores intuition omkring det her med, at et møde mellem to mennesker, eller omsorg eller kærlighed eller vejledning, om det er spirituel vejledning eller et eller andet, den ligger jo nok ret dybt i os, at den bør ikke koste penge. Og det bør den jo nok heller ikke. Altså, det er ikke så charmerende, hvis en person melder ud sådan noget med, hvor stor gaven er proportionel med, hvor meget jeg elsker dig. Eller forældre, der ligesom sådan, hvor høje karakterer du får, er proportionelt med, hvor meget jeg holder af dig. Så der er jo nok et eller andet i os, der stejler og fortæller os, at noget af det, yogaen kan, nogle af de gaver, yogaen kan give dig, også os mennesker imellem, skal være gratis. Det skal flyde mellem mennesker, uforstyrret af et eller andet. Men derfor er vi samtidig også nødt til at fatte, at der er mange aspekter af yogaen, der ikke skal være gratis. Altså, fordi vi også giver noget vejledning, der minder om det, en fysioterapeut kunne give. Ja. Der er også noget vejledning i forhold til noget mental træning og sådan, som er noget konsulenter, eller altså du ved, om der er noget et mentalt aspekt, om der er noget en psykologisk vejledning, hvad ved jeg. Og så er der bare det, at man afholder eller tilbyder træning og alt det andet, yogaen også handler om. Og man betaler altså en uddannelse selv, for eksempel også, ikke? Selvfølgelig. Mm. Altså, der er jo folk, der ender op med at være nyuddannet eller nyudklækket yogalærer og have gæld. Mm. Altså, yeah. Og så skal man jo ud og starte med at betale den af og sådan noget. Ikke? Og derfor så, jeg oplever, at af og til, når jeg taler med elever, så vil de som elever, som man selvfølgelig gerne vil det, man vil gerne have det så billigt som muligt, man vil helst have, at der ikke er for mange på holdene, så man kan få en masse dejlig opmærksomhed, ligesom. Og man hører endda yogalærer, der også på en eller anden subtil måde fortæller, at yogaen er også mere ægte, hvis det er små hold, eller sådan den nærhed, eller et eller andet, ikke? Altså, den er også ægte, men den er også ægte, hvis man står på en stor klasse, hvor man ikke nødvendigvis, yogalæren ikke ved, hvad dine børn hedder, eller et eller andet. Ikke? Men eleverne vil jo selvfølgelig, vi vil jo det, vi vil som elever. Jeg ville da elske, at min yogalærer ligesom ikke havde, jeg ville faktisk nok allerhelst elske, at der ikke var andre på holdet end mig. Ja, ikke? Altså, men jeg ville jo også vide et eller andet sted, hvis det er det, jeg drømmer om. Jamen realistisk set, hvad ville jeg så skulle lægge for sådan en klasse? Hvad for 800? Kan det gøre det? Hvor meget tror du, en person med et lokale skal tjene om skal dagen? Skal jeg sætte prisen op? Hvad koster det? Altså antag, hvor mange ville man kunne have på en dag? Ja. En time. Ja. Jeg ville måske have 3-4 stykker. Ja, som er færdig. Ja. Og jeg ville nok skyde på, at der er spildtid, der er aflysninger, der ikke bliver til noget, og alt det taget i betragtning. Ikke? Jeg ville nok skyde på, at du ville skulle, ja, måske tage mellem 1.000 og 1.500 per elev, for at tjene det ind, som du skal bruge til at holde stedet kørende, og udbetale dig selv en nogenlunde OK månedsløn. Og den kunne så ligge på alt mellem
det ved jeg ikke, 20 eller 30.000, lidt afhængig af, hvor høje vores andre, vores personlige udgifter er, ikke? Altså. Jeg kan virkelig godt lide det scenarie. Jeg møder bare så mange, som har den der, wow, det er dyrt, ikke? Og det er jo fordi, de sammenligner med et fitnessmedlemskab, typisk, noget i den stil. Altså, eller nogen, der ikke er vant til at bruge penge på yoga. Ja, men og det kan jeg også godt se, altså det er jo, derfor så skal man jo for min skyld meget, meget gerne gå til yoga i et fitnessstudie. Det man bare skal vide om det, det er, at fitnessstudierne, der er jo enkelte af dem, som er ejet af privatpersoner, men fitnessstudierne er jo så måske ejet af et firma, som har investorer, ligesom som, og du kan være evig bevidst om, at de investorer tjener mere end 3.500 om dagen på alle steder. Så hvordan det kan lade sig gøre og sådan noget, det er jo lidt en anden snak, ikke? Altså, og at yogalæren så i det fitnesscenter der tjener væsentligt mindre, ikke? Ja. Altså, I betaler har en god løn i Hamza, har jeg hørt. Ja, jeg tror faktisk, vi er nogle af dem, der betaler. Jeg tror, I betaler sådan højst. Ja. Og det. Og det er en del af den overvejelse, jeg har om firmaet og dem, vi arbejder sammen med, det er, at jeg håber på, at mange af mine venner og kolleger, jeg håber på, at de kan leve godt af det her. Jeg ønsker for dem, som yogaelev, ønsker jeg for min yogalærer, at det går dem godt. Og derfor så er det også det, jeg sagde, når man snakker med eleverne, så vil de som udgangspunkt gerne have små klasser, høj tilgængelighed, billig pris. Mm. Men rent faktisk, hvis man så falder i en snak med nogle af yogalærerne, nu har jeg så et par venner i USA for eksempel, ikke? Når man så falder i snak med et par af, jeg talte med en ven i USA, hvor jeg så snakkede med en elev, hvor jeg sagde, men det der er problemet, det er, at nu er det yogalæren en veninde, det der er problemet, det er, at vi snakker om, at den her pige ikke har råd til sygesikring. Vi snakker om, at hvis man som yogalærer ikke kan arbejde i et par måneder, fordi man har brækket et ben eller et eller andet, eller det bliver vanskeligt gjort af det, ikke? Altså pigen er yogalæren? Ja. Ja, okay. Så er der jo ikke, altså så kan man ikke tjene nogen penge, ligesom. Og så har jeg hørt de fleste yogaelever, som har fået et indblik i, hvad der foregår bag kulisserne, de melder jo så alle sammen ud og siger, gud ja, det kan jeg da godt se sådan. Ej, det har jeg da heller ikke ok med. Nå, det er derfor, det koster 150 kroner per gang. Altså, ja. Jeg tror, det man kan være lidt allergisk over for i yogasettingen, det er, hvis man på en eller anden måde fornemmer eller tror, at man bliver skammet lidt, eller snydt lidt, eller sådan noget med, man betaler for noget, der er ikke rigtigt, og den her person måske så på en eller anden spøjs måde, så forvalter de her penge mærkeligt, og sådan noget, ikke? Eller hvad ved jeg, køber kokain for dem, eller urtete for dem alle sammen. Altså. Men jeg tror egentlig, hvis de fleste yogaelever blev bedt om at fundere eller reflektere over processen, så ville de fleste støtte deres yogalærer og sige, nå, okay, nu kan jeg godt se, at om vi kan mødes, eller om der er et eller andet komfortabelt leje i midten, hvor det er, hvor yogaeleverne kan komme og betale det og sådan noget, men hvor yogalærerne eller yogastudierne også kan leve. Så det kan. Og ikke bare leve med røven i vandskorpen, men rent faktisk leve lige så skønne, komfortable liv, som hvis de havde forelsket, hvis de var tandlægeassistent, whatever, et eller andet. Jamen, det vil jeg så gerne. Fysioterapeuter eller et eller andet, ja. Ja. Og jeg tror lidt, det der er sket, det er, at der måske heller ikke er den snak, eller er den transparenthed mellem studier, læger og elever. Så vi kan jo starte selv, ligesom at vi gør det jo, når vi mailer tilbage til en elev, der siger, ligesom, det er det fedeste, tak fordi I har et dejligt studie, men hvorfor er det så dyrt? Og så siger vi ligesom, vi kan se, at du har et coolapas, vi kan se, at du har været til yoga 19 gange den her uge, ligesom det gør faktisk, du har været til yoga for under 20 kroner per klasse. Det kan du jo ikke engang købe en soft ice for mere. Altså vi snakker om, at du betaler rask væk flere penge for at gå i biografen med vennerne og blive underholdt til en middelmådig funky film med superhelte og sådan noget, ikke?
end du betaler for at tage en yogaklasse. Og yogaklassen gør dig muligvis smertefri, eller løfter dit humør, eller altså, ligesom, så i relation til det, måske vi bare skal snakke lidt med de elever og sige, jamen, prøv at høre, det koster sådan nogle ting, også for lokalet, og ja. Jeg tror simpelthen, at der skal et skift. Uden dog, at det er fordi, man skal have, pludselig have en masse hjælp fra yoga-elever til, hvordan man skal køre sin far. Nå ja. Altså, ja, det kan også komme, ja. Kan også blive kaos, ikke? Ja, altså. Alle de gode råd. Ja, men det kan godt være, at det skal være noget mere. Og så tror jeg, en anden ting, der sker, det er, at der er en del, og det er jo også i yoga-miljøet, og jeg bliver sådan lidt, jeg undrer mig over, hvorfor det sker nogle gange, men der er også en del, der snakker om, at der er en stor yoga-business, der ligesom tjener en masse penge. Ja, det er jo det, du lige og jeg er bare det, sådan, hvorhenne? Ja, det vil altså, jeg også gerne vide. Jeg gad da godt. Jeg gerne altså, mig bekendt, så ville det klæde de fleste yogalærer og de fleste yogastudier, hvis vi turde lande lidt mere i det her med at føre sund forretning og tjene nogle gode penge. Altså, jeg kan ikke se det er den kæmpe altså guldgruppe, eller jeg kan ikke se pengene blive taget af forfærdeligt farlige firmaer, altså i hvert fald ikke i Danmark, vel, altså så jeg synes man skal få en relation til de her mennesker, og man som elev gerne vil støtte sin super dejlige yogalærer. Altså, det er sådan, jeg gik på en klasse en gang, eller var på et kursus, var det faktisk, hvor vi fik at vide, ligesom, at det her er prisen, men I må også meget gerne melde ud om, hvad I synes værdien og sådan noget er. Og efter kurset endte jeg faktisk med at betale næsten 1000 kroner mere, end hvad kurset egentlig kostede. Fordi jeg synes bare, jeg havde fået så utrolig meget med fra det. Ja. Jeg synes bare, det var så fedt. Og jeg tænkte på, at jeg kan gå hjem og sætte uddannelser og kurser op. Altså, jeg tænkte på, hvad jeg ikke kan tjene på den dygtiggørelse, det kursus har bragt mig. Så jeg betalte kursusbeløbet, og så donerede jeg yderligere 1000 kroner til dem og sagde 1000 tak. Altså, fedt. Ja. Og jeg har faktisk haft elever, der har gjort det også. Okay. Altså, ja. Som ligesom siger, det her er det fedeste. Jeg synes næsten, det er for billigt. Jamen det er jo det. Hvis ja. Man tænker på den faktiske værdi af det. Ja. Så... ja. Og det tror jeg, altså, det og også en ting i tillæg til det, du siger i hvert fald, der, som kan være årsag til, at man ikke er vant til at betale for det, er, at man kan streame det på YouTube gratis. Ikke? Kan man det? Nå. I stor stil. Jamen, jeg er ikke rigtig hoppet. Jeg er ikke sådan rigtig kommet med på det. Jeg mener, det er som om, lave det sjov. Det er jeg ikke. Jamen, altså, ikke. Det er jo over det hele. Altså, så mange ting. Men, og folk gør det sådan, måske til dels også for at promote sig selv, men der ligger jo masser fulde gratis klasser. Ja. Yeah. Yeah. Men det er ikke det samme, vil jeg bare gerne lov at sige. Nej. Overhovedet. Som faktisk er værter. Jamen, jeg ved det ikke. Det synes jeg da også er en fed ting. Altså, det er måske også en god idé at vide, at der findes nogle lag, både økonomisk, nogen, der måske ikke har råd til at komme i Hamsa og sådan noget. Der findes måske også nogle geografiske steder, der ligger lidt langt væk derfra og sådan noget. Ikke? Det er måske meget fint, der er noget, hvis man har en team derhjemme, og børnene er det, altså man, du ved, altså om man så kan gøre det, og sådan, men jeg tror bare som, selv som menneske, vil jeg så, altså, jeg vil gerne gå til yoga hos en person, jeg synes er fed, og som kan lære mig nogle fede ting, og hvor jeg er i en kontekst med andre mennesker, jeg er glad for, ligesom, og når jeg finder det, vil jeg godt betale noget for det, ja. Den er simpelthen bare ikke længere end det. Ja. Og jeg vil gerne spørge ind, eller jeg elsker også at spørge til, går det godt? Altså, kan du få det her til? Er der noget, jeg kan hjælpe med? Er der et eller andet? Det går godt for os. Ja, altså, ja, men, og vi ved ikke helt, hvorfor og sådan noget. Men er der et eller andet? Og gør I det? Nej. Jamen, jeg vil sige, hvis jeg skal sige det, så er det fordi, jeg har de mest erfarne undervisere. Godt. Man kan finde i København. Og det er jo der, man gerne vil hen og inspireres. Også når man selv har dyrket yoga i nogle år. Fedt. Men omvendt så har jeg også siddet i Hamsa med at høre to elever, der sad i sofaen, som ikke vidste, hvem jeg var. Ja. Snak sammen med en anden veninde om, hvad for nogle klasser, der var fede. Ja. Og hvor den ene af dem så sagde, ligesom, jamen, så prøvede ham der Sohams klasser. Ja. Det har jeg hørt meget godt om. Og jeg stod jo helt stille om bag receptionen, og sådan, og så sagde hun sådan, jamen min veninde har sagt, at det er meget, meget, det er vist nok ret fedt, men det er meget mærkeligt.
Og så sådan, ej, men vi kan bedre lide, og så nævnte de måske en af de unge piger, og sådan ligesom, vi synes det er mere sådan, altså, hun er bare super fed, og man er sådan lidt sådan, okay, altså, og det er det jo også, altså, men jeg tror, at der vil være nogle forskellige ting, vi trigger på, og det kan være måske, at min stil, eller noget af det, jeg bringer til yogaen, det tiltaler jo nogen, ikke? Tiltaler nogen, ja. Men ikke andre. Og det synes jeg er ok. Altså. Ja. Okay, vi skal have det sidste tabu. Nå. Det aller sidste tabu. Det er, så man er yogalærer. Og noget af det, jeg fik at vide i forbindelse med at starte et center, eller da jeg gik og snakkede min drøm om det her, så hørte jeg fra nogen, og så slutter det der med at elske yoga og selv til yoga. Så hvis man er yogalærer, og så ikke kan finde tid til sin egen praksis. Ja. Og måske også føler et stort pres for, at der er en egen praksis, og at man bliver ved med at videreudvikle sig. Ja. Men det kommer alt ikke lidt i sådan nogle bølger? Er det ikke ligesom det der forhold? Altså, kan du i løbet af året, og sådan, er det elsker du din partner lige meget? Den der kærlighed igen. Ja, altså fluktuerer det ikke lidt? Og, altså vil sige, oplever du efter et par år, at du aldrig har haft tid til din egen praksis eller et eller andet, så er der måske et eller andet, der er lidt off. Men altså, er det ikke meget realistisk, at i begyndelsen er der ikke så meget tid til? Det kan også være, at man lige er blevet nybagt mor, og man har sådan en idé om, at jeg skal nå helt, eller jeg starter på yoga 4 eller 5 uger efter, jeg har født, og sådan. Jeg har faktisk aldrig lavet så meget yoga, som da jeg fik yogastudiet i starten, hvor vi ligesom mødtes og praktiserede, og sådan. Det er så ikke virkeligheden nu, hvor netop som et større firma, jeg sidder som direktør, der er meget kontorarbejde og sådan noget, men der er også et eller andet. Før i tiden, så kunne jeg godt finde på at gå på yogamotten og øve en etarmet håndstand eller en håndstandskorpion eller sådan noget, for ligesom at ligesom udfordre systemet lidt og få lidt gang i den og sådan noget. Var du lige ved at sige presse? Hvad for du sige? Om du ved, sådan for at udfordre, ja, sådan ligesom, okay. Jeg tog også, før i tiden tog jeg på sådan ferier, hvor det var sådan noget med, skal vi ikke vandre barefodet gennem Wales eller et eller andet, ikke? Og nu der er jeg bare sådan, skal jeg bare åbne mine e-mails? Det er ligesom yoga nok. Altså, nogle af de ting, som nogle af de udfordringer, som det også ligesom, nogle af de spørgsmål, eller noget af den, noget jeg skal møde med den ro og den åbenhed og sådan noget, det er måske ikke i samme grad en vanskelig asana. Nu er det en vanskelig interaktion med en yogalærer eller en elev eller et eller andet. Altså, så det er måske også, hvad er min yogapraksis for tiden? Den er måske... Det er din forretning. Der er din yoga. Det er den også, ja. Det er måske noget med at have tid til at have en 20 minutter, hvor jeg flytter og bevæger kroppen lidt, og smager og mærker, hvordan har den det, og ligesom, wow, wow, hvor kom de 20 kilo fra, ligesom, altså. Og så er det måske ind, og så sidde med noget af det, som yogaen igennem tiden har vækket i mig, af troen på det gode i mennesket, og tilliden til den magi, der er imellem os, og sådan noget. Og så blive udfordret på en anden front, i form af firmaet, eller med ansatte, og så stadig kunne møde det, på en måde, hvor vi siger, jamen, vi er måske uenige, men det er okay. Det gør ikke mig til en slem person, det gør ikke dig til en slem person. Det gør måske bare, at for nu skal vi ikke følges ad mere. Altså... Men sådan, så jeg bruger egentlig yoga meget. Jeg har mange yoga øjeblikke i løbet af dagen. Og hvor det måske før i tiden var sådan noget med, at jeg havde tid til at lave, til at praktisere 3 timer, og så ligge og lave shavasana og drikke en urtete, så har jeg ikke på samme måde den fysiske praksis i samme grad, medmindre jeg sætter tid af til det i kalenderen og sådan noget. Og jeg tror, det er det, som mange melder tilbage, ligesom når man siger, at når man husk også på, at var det en hvilken som helst, elskede du yoga, men åbnede en frisørsalon her, så ville du også have travlt med ting. Ja. Elskede du yoga og var en fysioterapeut, der åbnede her, så ville du også have en business, du var travl med. Så det du gør, det er jo, at du får jo noget andet og mere og laver nogle forpligtelser. Så man er altid nødt til at prioritere det, hvis man har det, uanset. Ja, altså, ellers så går det jo ofte hen og bliver sådan noget med, at
så fik så folk deres egen yogapraksis på klasserne, hvor de så praktiserer med og sådan noget. Og det vil jeg ikke helt anbefale. Det er ikke det samme, som når du ruller yogamotten ud. Altså jeg synes faktisk slet ikke det samme, fordi der er jeg jo helt over i andre folk, og det er for mig yoga rigtig meget med bare at blive med mig selv. Ja, ja, ja. Er der andet? Nej. Også, du kan jo bare klip løs i det. Jeg siger jo mange mærkelige ting. Men det er så gode, jeg sidder faktisk og tænker, jeg ved ikke, hvad jeg skal klippe ud, for det er simpelthen så godt. Men tiden er gået. Tiden er så meget gået. Soren, tak for samtalen. Det har virkelig været inspirerende. Selv tak. Og tak til dig, fordi du lyttede med. Som outro i dag har vi en myte fra Soham Johansen, så læn dig tilbage og lyt med. Den her fortælling eller myte, den siger sig at være foregået for længe siden, men det kan rent faktisk være, at den foregår lige nu også. Og alle de implicerede personer eller skikkelser, de har ligesom forskellige navne, men det kan sagtens være, at hver og en af de her skikkelser eller fortællinger også bare er en side af dig. Og den her fortælling, den skete som sagt for længe, længe siden, da verden eller universet var helt ny, og mennesket næsten lige var blevet skabt af guderne. Guderne de mødtes til en fest. Det var sådan en sammenskudsgilde, hvor de havde mad og drinks med hver for sig. Og de mødtes ligesom i himlen og satte gang i den her fest med mad og drikke. Og så efter en stund, så ligesom når vi ville tænde for måske Netflix eller et eller andet, så lænede guderne sig tilbage, og så kiggede de ud over jorden. Og så de mennesket, der ligesom gik omkring med alle deres underlige ting. Og det er jo sådan lidt et drama. Det er jo sådan gudernes Netflix. De er sådan, nej hvor spændende. Nu oplevede mennesket kærlighed. Nej hvor spændende. Nu gør de dit og dat. Efter de havde set ned blandt mennesket i noget tid, så blev de simpelthen bevæget eller rørt over, hvor fedt de syntes, det var. Og så sprang kærlighedsgudinden op, eller gudinden for overflået, og hun hedder Lakshmi, og hun sagde, nej, hvor er jeg simpelthen vild med mennesket. Jeg vil give dem en gave. Jeg vil sørge for, at hvad de end gør spirituel praksis, så bliver den smuk eller fyldt med sødme. Og straks rejste Annapurna, køkkengudinden, sig op, og hun sagde, jeg vil sørge for, at mennesket lærer at tilberede fantastisk mad, der ligesom smager vidunderligt og ser fint ud. Og Hanuman, han sprang frem og sagde, ej, jeg vil sørge for, at der er fantastiske venskaber mellem mennesket, altså dybt følte interaktioner eller relationer. Og hver en, så trådte guderne frem og gav de her fantastiske gaver til mennesket. Shiva han så havde hensukket i meditation. Det blev hans tur. Så åbnede han øjnene, og så sagde han, jeg har en rigtig fin gave, jeg gerne vil give til mennesket. Den hedder yoga eller selvindsigt. Men jeg er lidt i tvivl om, hvordan jeg skal give dem. Jeg vil gerne have, at mennesket først finder den her yoga eller den her selvindsigt, når de er klar til det. Straks så trådte Brahman frem, ham der har skabt universet, og han sagde, Shiva, jeg vil forvandle mig til en stor svane og tage gaven og flyve op mellem stjernerne og om på den mørke side af månen og gemme gaven der. Og Shiva han lukkede sine øjne, og så brugte han eller åbnede sit tredje øje og så ud i fremtiden og så, at mennesket engang ville komme til månen og besøge månen, men det ikke nødvendigvis ville være det samme som at de var klar til selvindsigt eller yoga. Og han sagde, Brahman, desværre det dur ikke. Så sprang Vishnu frem og sagde, jeg forvandler mig til en fisk og dykker dybt ned på det dybeste sted i havet og gemmer yoga eller selvindsigt der. Der kommer mennesket aldrig. Og igen, Shiva så ud i fremtiden med sine synske gaver. Han så, at mennesket kommer helt ned på bunden det dybeste sted og leder efter olie og andre spændende ting. Men det er ikke nødvendigvis det samme som at de er klar til selvindsigt. Til sidst så trådte en af de andre guder frem, Ganesh, og han sagde, jeg kan forvandle mig til en tyr og rejse ud på de kolonorme østasiatiske stepper, eller de centralasiatiske stepper, og gemme den der. Men Shiva så, at der kommer mennesket også engang med jernbanen og alle mulige andre spændende ting. Og det duede ikke. Blandt guderne var der en, som havde holdt sig lidt tilbage. Hun hedder Maya, altså gudinden for illusioner og trolddom.
Og hun var egentlig ikke specielt vild med tanken om, at mennesket pludselig skulle få selvindsigt og blive dygtige til yoga og sådan noget. Så hun trådte frem og sagde til Shiva, hvad med, at du gemmer den her gave inde i hjertet på hver og et af menneskene? Der kommer de aldrig og kigger. Og på en og samme tid så gennemskudde Shiva Mayas intentioner, at hun rent faktisk ønskede at snyde ham til at gemme gaven et sted, de ikke kom. Men samtidig indså han også, at det måske faktisk var det helt rigtige sted at placere yoga. Og sådan blev det. Så inde i hjertet på hver og en af os findes der en rigtig fin gave. Og når vi er klar til ligesom at vende os derindad og lede efter den og åbne den op, så kan yogaen blomstre derindefra. Og selvindsigt eller indsigt om vores samfund og vores relation til andre kan begynde at blomstre. Så yoga, Shivas gave. Så jo, jeg fik klippet en lille smule, men det har ikke været nemt at tage noget som helst ud af det her studie i yogastudie, for Soham er vildt inspirerende, og jeg får bare oplevelsen af, at der ikke er noget som helst ondt i den mand, at han lever fra hjertet i alt, hvad han gør. Sådan en person vil jeg da gerne give nøglerne til magten, men indtil videre har han nøglerne til Hamza på Nørrebro og i Aarhus, hvor han altså sammen med en række virkelig dygtige yogalærere har bygget succesfulde studier op. Lyt med igen, så snart du kan, og hvis du har lidt ventetid eller er på farten, så gå tilbage i arkivet og hør nogle af de fantastiske gæster, der har gjort mig klogere helt tilbage til august 2016 på genhør.